søgt mig lidt som poet og skrevet digte i et par år. Det sidste værk jeg skrev, det var et til en, der fyldte 40 i går. Jeg sendte kort og blomster ekspres og havde skrevet kære Therese. Det er mig en fryd og ære at gratulere. Tillykke med de 50. Av min arm, hvor kan man brænde så let og komme kulib tosset af sted. Der er ligesom ikke noget at gøre ved, når det siger klik og klappen går ned. Farven stiger, man bliver mindre og mindre i et halvt minut eller mere. Og krummer både fingre og tæer. Det er bare den slags små ting, der sker. Jeg har en kære kollega, der tror at han er pigernes ven og meget. Forleden så jeg på hans kontor en pige, jeg aldrig før havde set. Han sagde, Lene fra Vordingborg, vi har været gift nu i næsten et år. Jeg spurgte uforstående, er det din kone? Hvem var så damen i går? Av min arm, hvor kan man brænde så let og komme grueligt tosset af sted? Der er ligesom ikke noget at gøre ved, når det siger klik og klappen går ned. Farven stiger, man bliver mindre og mindre i et halvt minut eller mere. Og krummer både fingre og tæer. Det er bare den slags små ting, der sker. Av min arm, hvor kan man brænde så let og komme grueligt tosset af sted? Der er ligesom ikke noget at gøre ved, når det siger klik og klappen går ned. Farven stiger, man bliver mindre og mindre i et halvt minut eller mere. Og kommer både